Det er et projekt, som hedder Cykler i Aarhus, hvor at man som frivillig kan være med til at hvad kan man sige, ændre hverdagen for et menneske, som bor på et plejecenter, på et plejehjem, ved at tage dem på en cykeltur rundt i Aarhus, hvor man nu gerne vil hen inden for en time, halvanden times tid. Jamen, jeg er nyt til helvede. Godt vejr, flot farver og en meget snaksalig chauffør. Og så